Metroen i København blev indviet den 19. oktober 2002 og omfatter i alt 22 metrostationer. Næste store anlægsprojekt for metroselskabet er Cityringen, som efter planen skal være køreklar i år 2018. Cityringen anlægges som en tunnelbane med i alt 17 stationer, der møder Københavns brokvarterer og City sammen. Når Cityringen tages i brug, vil 85% af borgerne i Københavns tættest bebyggede områder have maksimalt 600 meter til den nærmeste metro eller S-togstation. Selvom metroen er den bedste i verden, synes mange danskere alligevel, at der skal være forbedringer i den nye Cityring. Derfor har vi taget ned i det underjordiske for at finde ud af, hvad der er behov for i den nye Cityring. Morgenen er en af de travleste tidspunkter i døgnet. Derfor starter vi med at bevæge os ned i morgenmyldret. En masse forslag og behov til den nye Cityring er dukket op. Der skal være flere siddepladser, og betrækket skal skiftes ud med noget, der ikke bliver så hurtigt beskidt og slidt. I en af vognene skal der indføres en stillezone, hvor man kan arbejde på vej til at arbejde, hvis man vil det. Derfor skal der også være trådløst internet, så man kan få brugt transporttiden fornuftigt. På selve stationerne skal der installeres informationsskærme med nyheder, nyt om byen, information om trafikken i dag og vejret. De underjordiske stationer skal også designes anderledes. De skal være mere high-tech med kunst i stedet for beton. Billetautomaterne skal ned på selve stationerne, og til sidst skal perioden for, hvornår man ikke må have cykler med i metroen, udvides om morgenen. En udvidelse af dørene, så flere hurtigere kan komme ind og ud, vil være en klar forbedring i den nye Cityring. På den nuværende metro er der 9 sporskift på ruten, men på den nye Cityring er der kun planlagt 3 sporskifte på hele ruten. Metroens kontrollører er urolige for, om Cityringen kan løbe rundt uden alt for mange aflysninger. Københavns Metro er et af verdens nyeste, mest avancerede og højfrekvente metrosystemer med fuldautomatiske førerløse tog. Det italienske design er ofte blevet kritiseret for at være for enkelt og kedeligt, og flere af stationerne er allerede begyndt at ruste. Fra myldret om morgenen til stille dag er igen taget ned i det underjordiske for at se, om behovene har ændret sig. Muligheden for at kunne betale med sedler, når de skal med metroen, er noget af det, der bliver efterspurgt. Større rum til cykler og barnevogne, ja måske endda en speciel kupé til dette, ligesom i S-togene, er noget brugerne af metroen i høj grad vil have. Mange med barnevogne benytter mest metroen i dagtimerne, og derfor vil mere plads til dem være nødvendigt. Dørene i dagtimerne skal også holdes længere åbne, da børnehaver og skoler oftere benytter den offentlige transport i formiddags- og eftermiddagstimerne. Udover det er toiletter på metrostationen også noget, der er efterspurgt. Metroens kundevision lægger høj vægt på høj rejsehastighed, driftspålidelighed og tryghed. Og metroen har lavet en driftsstabilitetsundersøgelse over de sidste 10 uger. I gennemsnit ligger driftsstabiliteten på 99%. Cityringen forventes færdig i år 2018. Der skal derfor ydes service til en langt større del af befolkningen end førhen. Forbedringerne af den nye Cityring kan forhåbentlig være med til at opretholde den danske metros status som den bedste i verden.
kan samle dig. Fortæl, hvad du har på sinde. Indfra. Se om du kan samle dig. Fortæl.